Det var jeg usikker på, hvad han ville. Det er da godt, så bare sætte noget vand eller noget vand. Ja. Det er jo lige meget. Ja. Hvis ikke man ved, at man går og sprinter mere. Ja. Hvad pisser han i næsen? Ja, det er... Det ved man ikke. Han har jo ikke gjort det i dag, kun på. Ja, det er også noget underligt, når han går ind og tisser i kunden. Ikke? Jeg lærer ham, så skal han lige sige, det her det er min kur. Det skal du sgu ikke fra. Det kan godt være. Du tager det her, ikke? Du har kraftigt med langsomt. Hvorfor egentlig? Nej, kan de da godt lade med samme legetøj? Ja. Fugle.